Jeg har en baggrund inden for klimaforandringer på Københavns Universitet. Jeg har en PhD-grad, og så har jeg også en doktorgrad i klimaforandringer. Meget mere kan gøres, og meget mere skal gøres. Det skal gøres her og nu. Og derfor er de her bæredygtighedsmål, eller verdensmål for FN, de er faktisk rasende vigtige. Fordi vi bliver nødt til at finde ud af, hvordan vi udnytter vores ressourcer meget mere optimalt. Nu er vi i gang med at lave den 6. rapport. Og man kan sige, at der er ikke så meget nyt under solen. Det, der er, ligesom, der er det vigtige her, det er jo, at vores konklusioner bliver meget mere kraftige. Vi vil se mange flere ekstremhændelser i fremtiden. Tørke, varme, skybrud, oversvømmelser, skovbrand osv. osv. Jeg er optimist. Altså, jeg mener, at hvis vi skal komme i mål med det her, så er der forskellige ting, man kan gøre. Teknologiudvikling, forskning og innovation. Og i særdeleshed investeringer. Så at man har sådan et investeringsmøde som det her, synes jeg er en ganske udmærket idé. Fordi det er den vej, vi skal gå. Det er den grønne udvikling, der skal bæres frem. Ikke bare nu, men også i adskillige årtier. Så derfor tror jeg, det er meget vigtigt, at man faktisk putter penge i, eller investeringer i grøn udvikling, frem for at hælde det i det, vi kalder lidt den sorte udvikling, altså kul, olie og gas. Jeg synes, vi skal give Sebastian en stor.